Was darf alles? Ja, willkommen zu meinem YouTube-Kanal. Es ist immer ein Versuch, igen. Es ist immer ein Upload-Video von den Narzissen. Und ja, sehe, da kommt zwei Videos über den, so, die gerade so. Ich muss schon da so lang in meinem Video, oder ich weiß nicht, lieber in meinem Video. Wir leben mit Kiesel, auch ja, simpelthen kommt. Ufattelig lang med kvistrum, hvis du lige kan se her. Jeg har fået lavet alle væggene om til cobblestone, og gulvet, det er sådan cobblestone og bedrock, og sådan lidt forskellige steder, så det synes jeg, det ser rigtig nice ud. Jeg har stadigvæk min diamant her, som jeg skal drille Jonsen og Holm med, når de kommer ind. Så driller vi dem med det her. Så ja, så jeg tænker, at vi skal have lavet en del kister. Vi kan sige, at vi skal have lavet mange kister. Men tænker, hvis vi så har... så er der allerede... Så er det klemmet her. Jeg tænker, hvis vi sætter sådan nogle stolper heroppe imellem hver kist. Selvom det er dyrt med det her træ her. Det er sådan noget dyrt savannetræ, men jeg tænker stadigvæk, at det nok skal gå. Det går da irriterende, at man sætter sådan der hele tiden skæv. For jeg har heller ikke for meget af det her savannetræ. Det er rimelig dyrt. I hvert fald at skaffe. Det var da utroligt, at den ville gøre det der hele tiden. Så hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det fordi, jeg stadigvæk snakker med mine venner. Det var da pis irriterende, det der. Det er altså noget pis. Det gider jeg ikke. Det er pis. Det er sgu noget pis. Så her kommer det egentlig til at se ud her indtil videre. Jeg tænker, at de skal gå sådan fire op kisterne. Altså fire kister oven på hinanden. Altså pælene, det skal gå sådan. Nu prøver jeg lige at gøre det her. Altså sådan her. Så skal pælene gå sådan, og sådan en fakkel der. Og så kister her. Vi vil lige gøre ved dem her først. Vi kan lige godt være alle sammen. Så er det sådan lidt som overstået. Og så kan jeg se, hvor meget savannetræ jeg skal ud og skaffe senere. Eller i min næste video. Ellers så har jeg skaffet en par stacks eller sådan noget til næste gang, jeg filmer en video. Det var da især det der. Vi ved ikke helt, om der er nok her. Jeg håber sådan. Jeg skal også ordne det der stykke der, hvordan kister nu. Jeg skal lige have lavet nogle kister, lige målt afstanden imellem dem. Og så hvis der er nok savannetræ, så bytter jeg dem her hjørne herud med savannetræ også. Så ja, det skal nok blive godt. Og jeg skal lige have claimet. Jeg skal lige have claimet lige her en af mine hold eller Jonsen ind og lige se om mit sted hernede, om det er claimet, om de kan tage mine ting hernede. Ellers så skal jeg i hvert fald lige have det klæbet en ekstra gang. Og hvis der er helt vildt nok træ, som der faktisk er nu, kan jeg se, så skifter vi også det her ud og hjørnerne. Så det gør vi lige. Skifter lige alt det her ud med savannetræ. Så ser det meget, meget bedre ud. Så
Da. Also es gibt im Lied. So, dann da. Also, ja, es gibt im Lied die, ja, gut. Das ist gut, pissig, ja. Das war cool, ne? Da gab es so leicht. Nun, das soll jetzt halt mal so machen, die die Girl. So, dann, das war ne. Da war ich einfach mal, what, really? Also, ich würde lauter noch flere Kiste. Also, ich würde lauter noch Skill, da. Das da, wo man gesetzt Dinge nie. Das ist das Set von Kisten, also man kann sehen, wer da in den Kisten, ne? Wovor das geht da? Ich lige von ud af, hvad fanden der er. Ich lige von ud af, hvad fanden der sker der? Det ser sgu da heller ikke ud, som det gør derovre. Hvad fuck gør vi, hvad gør vi, det skal vi lige lave om på. Vi rører den her. Jeg tror, at i den her, der bliver det vist bare, hvor vi arbejder i mit kisterum. Hvor vi arbejder på at gøre det rigtigt. Så skal der være en der. Og så skal der være... Så skal der være en enkelt kiste der. Der. Og så... En der. Og så kommer der en dobbelt kiste. Så kommer der en dobbelt kiste her. Og så en enkelt kiste der. Og så en dobbelt kiste. Så tror jeg, hvis det passer nu. Så er det ligesom, det ikke passer nu. Jeg synes, de går hurtigere, dem her episode her. Jeg kan se, at vi allerede snart skal til at stoppe, så... Det går sgu hurtigt, men... Det må vi se, om vi kan få ordnet på et tidspunkt. Jeps, nu er det ens over det hele. Så må jeg bare lige her og få det ens her. Så ja. Og så... Vi lyster. Og så, jeg tror ikke, jeg når at få det lavet færdigt i den her video, men ellers så laver vi det egentlig bare færdigt i min næste video. Men der er lidt tid nu. Der er sgu noget lort til dig. Kan jeg lave det om? Yes. Ja. Så. Så må det være den her. Jeg tror også, det er det sidste, vi når. Fordi jeg kan se, at vi skal til at runde af nu. Så. Så jeg synes sgu, det er dejligt at lave den her nye serie her. Der er allerede mange, der følger med, men det var sådan set alt for den her video. Vi nåede da lidt en del, synes jeg i hvert fald. Det kan godt være, at det ikke er så meget for jer, fordi for jer så tager videoen kun 9 minutter, men ellers er det faktisk meget længere tid, jeg bruger på det her. Men så må jeg ellers bare have det mega godt til at ses igen.
Mit navn er som altid vedkendt dansker, og vi snakkes i min næste video. Hej hej.